Vi kommer hjem på fredag, der sker intet hernede. Nu har jeg siddet dernede 24 dage og spildt min tid. Spildt alle mine penge på den rejse hernede til det fucking land her. Og de fatter kindness. De har en IQ på gennemsnitlig 40 hernede. Det hedder altså IK. Det er helt sindssygt. De er fucked up. Så, men Nu kan vi snart grille. På lørdag kan vi grille, og det lover jeg, det skal vi også. Det er godt, og jeg skal have en Odense Classic. 10 af dem, mand. Hey.